Jeg står lige og er ved at pakke det sidste ned her. Jeg skal selvfølgelig lige have mine sko med. Har lagt min oplader ned. Ellers så tror jeg er ved at være klar. Ja, så er jeg lige ved at pakke det sidste. Jeg skal også ned i køkkenet og have det sidste med derfra. Jeg har sendt formbilleder her til morgen, og min coach er rigtig tilfreds. Jeg skal selv lige have mine kritiske briller af, kan jeg godt mærke. Men det skal nok komme i løbet af dagen. Jeg tror bare, det er fordi, at ja, man er lidt nervøs og spændt, og man vil selvfølgelig gerne gøre sit bedste. Men overordnet så er jeg rigtig glad og tilfreds med det, jeg kommer med på nuværende tidspunkt. Ja, så har jeg været i bad og skrabe alle hår, jeg overhovedet kunne finde af. Jeg har fået ordnet mine tånegle også, og ordnet mine negle i går. Det er sådan det lige for nu. Jeg har hverken spist eller drukket noget endnu heller. Jeg har bare taget en stor t-shirt på, lige en langærmet indenunder her til morgen. Jeg har også en trøje med, og så et par joggingbukser. Så det er altså the fit for the day. Ja. Nå, jeg tænkte, jeg lige ville vise, hvad jeg pakker med af mad. Ja, herover der har jeg vandmelon og æbler. Så har jeg en masse riskiks, en booster og en Pepsi Max til efter. Så har jeg selvfølgelig peanut butter, 2 slags her, en proteinbar og en chokolade, og lidt riskiks med hvid chokolade også. Og det der, det er bare lige en bøtte. Salt og noget marmelade. Og i den her, der har jeg lidt blandet nødder og tørret frugt. Og så har jeg selvfølgelig også min vandflaske. Og jeg tager også min vægt med. Så det er det. Nå, status. Jeg sidder i bilen. Jeg har lige været inde og tanke. Og nu er klokken 9, så jeg skal have mit første måltid. Hvilket er en portion havregrød med whey og peanut butter på toppen. Der er en lille smule salt i, og lidt kanel selvfølgelig. Så det vil jeg lige sidde her og spise. Og så vil jeg trille mod Ringsted bagefter. Strik 100 gram vand, eller 100 ml vand ved siden af til det her måltid. Lige nu, der synes jeg har det meget godt, og sådan har det stille og roligt. Er ikke rigtig sådan nervøs eller noget. Som sagt, altså jeg tror vitterligt først det går op for mig, at jeg skal det her, når jeg står på scenen. Altså sådan min hjerne, den er slet ikke med, selvom at jeg har pakket det hele, og ja, er jeg på vej og sådan noget. Når jeg kommer derop og sådan får viben med det hele. Så ja. Men jeg vil lige spise det her, og så vil jeg køre mod Ringsted. Update. Jeg har lige været inde og få mit badge-nummer. 332, simpelthen. Synes jeg er et ganske udmærket nummer. Så må vi se, om det bringer held. Lige nu der sidder jeg bare og venter på, at jeg skal ind til hår og make-up, og så skal jeg have spraytan på klokken 12. Update. Jeg er klar og venter på at skal på scenen. Vi går udenfor i solen med fuld krigsmaling og en meget vild spraytan. Ja. I'm a very fucking brave, strong woman, and I'll be damned if I let a man rule it. How I walk, how I talk, how I do it. And I've been broken for a moment, I've been through it. It's even harder to be brave alone. I was a girl, now I'm grown, I'm a woman. Jeg kan slet ikke fokusere på mig, fordi jeg er så orange. Jeg tror, det var salt. Nå,
her. Ej, jeg ser helt vild ud. Det er altså det her spraytanet, det her makeup, der er så helt hjernedødt. Jeg sidder og spiser æbler. Har fucking meget lyst til frugt. Jeg har også spist en hel bøtte vandmelon og drukket en booster. Mega lækkert. Jeg var så tørstig. Jeg har næsten ikke drukket noget i dag. Så bare snakker nogle æbler. Ja. Jeg glæder mig så meget til at komme i bad. Jeg skal nok lige give en lidt bedre update, når jeg er hjemme igen. Lige nu er jeg bare træt. Men det er sjovt. Jeg har glædet mig til det her så længe. Hvordan kan en proteinbar smage så godt? Altså bare duften af det. Selvfølgelig på barbad, min absolut yndlings. Fuck, hvor man det her af. Rart. Det ser helt sygt ud, det her. Fuck, hvor er man bare klam brun. Det er sygt. Jeg tror aldrig, jeg har haft så meget makeup på i mit liv. Så ligner jeg altså et lidt mere normalt menneske igen. Jeg har taget mig et virkelig langt og dejligt bad. Jeg har fået pakket alt ud igen og fået det meste af tanen af. Det er faktisk en meget pæn farve, man har nu til gengæld. Så det er jo meget lækkert. Det har været en rigtig god dag. Den startede en lille smule kaotisk. Men vi fik styr på det hele. Og det endte med at blive en rigtig god oplevelse. Jeg er kommet hjem med en 3. og 4. plads. Har allerede hængt min medalje op her. Og jeg er rigtig tilfreds med min performance. Jeg synes virkelig, at min udstråling var god. Jeg synes, mine poseringer var fine. Så overordnet rigtig tilfreds med min debut på scenen. Ja. Jeg har spist godt med vandmelon og æbler og en proteinbar, drukket en booster. Nu skal jeg ned og lave mig noget lækker aftensmad. Og så tror jeg, at jeg skal have enten skyr eller grød til aften med en masse lækker topping. Ja, jeg er rigtig glad. Jeg kan godt mærke, at jeg lige skal lande i det hele. Det er lidt vildt, at nu er det over, når nu man har arbejdet så lang tid hen imod det. Men det er langt fra min sidste gang på scenen. Jeg er meget spændt på at få feedback fra dommerne, men jeg tænker helt sikkert, at de kommer til at sige, at jeg skal bygge noget mere muskelmasse. Ja, så det går vi jo selvfølgelig i gang med. For mig giver det i hvert fald bedst mening at køre en improvement season, og så komme og levere en endnu bedre pakke næste gang. Ja, så det er i hvert fald planen. Så ja, altså jeg er meget glad. Og folk har simpelthen været så søde og så støttende og skrevet de sødeste beskeder og ønsket mig held og lykke, og det gør mig sindssygt glad. Så tusind tak til jer, der har skrevet.
Jeg vil sætte lidt billeder og klip ind fra dagen i dag her til sidst i videoen. Og så vil jeg sige tusind tak, fordi I har set med. Jeg kommer nok til at filme lidt af min reverse diet og give update lidt senere hen. Men nu vil jeg nyde resten af aftenen. Lave mig, som sagt, et lækkert måltid mad. Og så bare slappe af og kigge de gode billeder igennem. Næste gang leverer vi en endnu bedre pakke. Nu har jeg været på scenen, prøvet det af, så jeg tænker også, at næste show er meget bedre allerede. Fordi man ligesom har været igennem det hele, prøvet rutinen. Så det skal nok blive godt. Jeg kan mærke det. Jeg er langt fra færdig i den her sport. It goes on and on and on. Remind me of everything tonight. Yes, I'm in the zone. I get a good feeling. Dreaming about the things that we could be. You already know. That's what tell me when I'm on the spot. Don't believe me, just watch. Oh, is it too late now to say I need a one dance? And then we start to dance and I'm singing like I feel over now, but I feel it still. I want you to be happier.